means opportunities. Gränsregion för mig betyder möjligheter. Large attract regions are the winner for the future. For somebody living in a border region, it's basically just an idea. It's not real. Jamen, grænsen mellem Sverige og Danmark det betyder jo først og fremmest, at jeg har et arbejde, og at jeg kan hjælpe akademikere i Københavns område. Many possibilities for people to move across the border, finding jobs. Une volonté de travailler ensemble, de collaborer, de construire, bref, de vivre ensemble.